Så snakker om, der er kamp i morgen, og det er jo en kamp, hvor der har været få dage mellem forberedelsen til kampen. Er det en anden type forberedelse, man laver, når det er så kort tid? Vi er jo allerede lidt i gang med at øve os på, at vi snart her skal spille på dobbeltopgør, hvor det er, at man møder hinanden to gange inden for kort tid. Og det er jo også det billede, som vi har kunnet skabe her omkring den her sønderjyske kamp. Overordnet set, så kan man sige, at vi er lang tid forberedt os på at være i den bedst mulige udgave af os selv, når vi rammer de her nedrykningskampe. Men så vi tager selvfølgelig udgangspunkt i det, som vi tror på, der er det, som der skal skabe det bedst mulige, og i gang med at skabe det bedst mulige fundament for os selv. Men altså, fodbold er også sådan, så når man spiller mod hinanden to gange på så kort tid, så er der selvfølgelig små justeringer, man kan gøre sig. Og kan det være en form for forberedelse på, at man skal dobbeltopgøre så kort tid inden for hinanden? Jamen alt har for os været forberedelse. Alt har været pejlet hen imod, at når vi kommer dertil, hvor det er, det rigtig brænder på, der skal vi undervejs have gjort alt, vi kunne for at have skabt et konkurrencemiljø. Og det kæmper vi på hver evig eneste dag i forhold til det numeriske i vores trup. Måden vi spiller på, har vi hele tiden taget nogle skridt hen imod, hvad vi tror, der er det, der kan hjælpe os, når det er, vi står, når det rigtig, rigtig brænder på. Og så er vi jo også et sted, hvor det er nu og her, så er der nogle karantæner, hvor det er, at det betyder, at der er nogle andre, som der skal gå ind, og det skal vi også kunne håndtere. Det kan også være, at det er en del af billedet, når det er, vi spiller de afgørende kampe. Så ja, alt er en forberedelse på, når det rigtig, rigtig gælder. Og er der nogen speciel måde, man kan forberede truppen på? For nu bliver det ligesom sikkert, at det er nedrykningsplayoff, der skal spilles. Er der nogen speciel måde, man kan forberede truppen på? Jamen altså, alt vi har gjort er, at de skal være fysisk, og de skal være mentalt klar. Spillemæssigt skal vi være der, hvor det er, vi føler, at den plan, vi har, det er en, vi tror på, der er bæredygtig, når det er, vi skal spille. Og så på den mentale del kan vi selvfølgelig gøre selv en kæmpe tjeneste og få vundet en fodboldkamp, så vi kan lukke ned for den evindelige snak, som der kommer alle vejen fra på, hvor lang tid siden det er, at vi har vundet en. Det er jo ikke bare at knipse fingrene, det er jo troen på at holde snuden i sporet og arbejde hen imod det perspektiv, som der hele tiden har heddet maj måned for os. Og det nærmer vi os jo mere og mere. Vi har stadig tre kampe, og det første af dem, det kommer heldigvis allerede i morgen, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til at komme i aktion igen.